Nogle gange, bare for at jeg kan vågne nogle gange, så jeg sgu nødt til at drikke en halv flaske Jack Daniels. Bare for at komme op, og så ryge en smøg, ikke? Ligesom for, så kører det igen. Man kan godt, du ved, efter sådan en tur ryste lidt og sådan noget, ikke? Men så lige så snart man har fået det igen, så kommer man op igen. Altså i går, der var vi på Playground, der fik vi, der fået en 30 shots, Bailey. Stod sammen med min makker Kasper. Og så Bacardi og Cool Shake og sådan noget. Så jeg har ikke fået så meget i dag. Jeg har måske fået 4 store fad, og så 2 Cool Shaker. Så... Men du altså... Du får ikke tømmermænd. 30 shots. Jeg bliver helt dårlig bare ved tanken. Den var lidt slem i morges. Og jeg kom hjem klokken 7 og skulle op klokken 10 for at komme herop til Aalborg. Men altså så fik jeg sovet lidt herover i turen der på vej herover. Og så gik det lidt bedre. Så. Men altså lige nu har jeg det fint. Jamen jeg går i byen stort set 5-6 gange om ugen. Holder lige pause søndag. Så jeg er nødt til at drikke 2 flasker. Og så har jeg jo guldkort alle steder og VIP. Og så har man flaskerne, eller også sidder man hjemme hos en. Bacardi, Jack Daniels, det kan være alt. Det er bare ikke som i gamle dage, hvor man bare kan drikke lidt, og så... Nu er nødt til det for at rigtig blive fuld. Der skal bare mere og mere til, når man drikker hele tiden, for ens krop bliver påvirket. Så folk synes, det er vildt, hvor meget jeg kan drikke i byen, og jeg tit drukket Susan K. under bordet og alt det der, ikke? Hun kan ikke klare så meget, men... Og Jackie. Men altså... Ja, sådan er det bare nu. Nogle gange har jeg sådan lidt tom følelse, og så hjælper du sgu bare at drikke. Jeg kan ikke sige hvorfor, så bliver jeg bare glad. Altså. Alt det man går og bøvler med, det går væk. Er du også stoffer? Ikke mere. Jeg gjorde meget, da jeg var 19. Der tog jeg rigtig meget for 10 år siden. Jeg tog meget kokain og speed og fantasy og ecstasy og sådan noget, alt det der. Det var bare sådan en ting, jeg var 19 år. Og ja, det skulle bare prøves. Okay. Så en eller anden dag blev det for meget, og jeg begyndte at tage det på hver dag. Og så tænkte jeg bare, det gider jeg ikke. Så stoppede jeg fra dag til dag. Jeg var ikke afhængig på nogen måde. Det var ikke sådan noget heroin eller sådan noget vildt noget. Så det gør jeg ikke. Men altså, drikker mig stiv.